En varm välkommen till Unaloopen. Vi ska diskutera ögens huvudtemaer och undersöka alla möjligheter där det leder sig till teenagers liv. Vi starter starkt med at diskutere kunstig intelligens, som er den varmeste emne i verden i dag. Er kunstig intelligens ved at overtage verden? Goddag. I dag i Unaloopen er jeg Alberte, og jeg skal tage en interview med to eksperter. Her er et eksempel på teenager, hvor I er i dag. Det var så svært en opgave. Jeg forstår ingenting. Jeg brugte bare ChatGPT. Jeg også. Hey, hvad er jeres navn? Og hvad er jeres mening om sol ude af weekenden? Ja, jeg er Rudolf, og jeg synes, det er fantastisk, at teenager og folk i dag bruger kunstig intelligente i skolen, på arbejde og stort set alting. Hvad siger du? Undskyld. Jeg er professor Rasmus, og det er fordelen. AI bruger som mig og leger Jørgen, og det er ikke godt. Det er ikke godt. Uden leger Jørgen, og det kommer ikke godt, at du bruger AI. Alles fantasi er væk, og det er ikke, det er fordelen. Det er ikke godt. Okay. Men hvis I skulle blive en gang underholdt en kunstig AI, hvad skulle det bare være? Jeg synes, at AI er fremtiden. Det er ikke godt fremtid. Ja, det går fremtid. Mange folk i dag bruger AI. AI vil tage over fremtiden, men børn skal bruge det her høvet. Hvad sagde du? Hvad siger du? Det er ikke godt. Det er ikke godt, det er fældeleg. Det er meget fældeleg. AI er fremtiden. Nej, det er ikke. Ja. Nej. Ja. Nej, det er ikke. Ikke fremtiden. Det er ikke. Nej. Ja. Ja. AI. AI er fremtiden. Nej, for helvede. Stop det nu. Det var skud. Okay. Nu skal vi bare gå til næste nær. Hej, vær her i paddonen i Krillene, som er det bedste parik på Island. Har det langt, rødt hår og er virkelig træk og hvidt hår, der vi har løsningen på dig. Vores parike er fantastiske, stramme, smukke. Det er nye look. Alle et pige bruger dem. Fantastiske. Glade venner med ny parike. Er du træt af at bruge fortegning, gafle og knive? Så har vi en løs for dig. Disse papirske er det bedste for mig. Du kan spise med dem. Godt med dem. Men du kan også skoble sne med dem. Disse er meget dårlige kvalitet og går meget i stykker. Men disse papirske er ubrødlige. Drotteløft. Tre papirske. Hver par, ikke dig. Kan jeg interviewe en mystisk kvinde, som har en slem bærs moane. Hej. Hej, Hvad hedder du? jeg hedder Instagram. En typ. Jeg hedder Albert. Hvorfor er du her? Jeg siger i fremtiden. I fremtiden. Hvad? Er jeg? Vi skal stå med det nynne. Vi har ikke tid til det. Vi har ikke tid til det. Vi har ikke tid til det. Måkemaskine,
og lite bra. Hvad må hjertet na og der? Kunstig intelligens, jeg siger nej. Språkene stiger i en ny i dag. Hvad siger du for? Jeg overtager verden i 10 år. Verdens nej til sag, og vi nåede til dø. Skubbe det for Bing Bang skår ikke. Hvorfor påstår du det nat? Fordi jeg så det. Jeg så det. Se hvad? Jeg trak i dig ved skråen dig. Sammen og klokken 3 om nat. Tag vejkende noget af mig, og i min sprogkundom skylde. Så jeg den brystale verden. Det venter os frø AI. Hvad? AI! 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 Vent, det er bare slut. Der var meget sjovt. Det var også så interessant. Ja, men nu skal vi sige farvel. Ja. Tak og på gensyn i næste afsnit.